Hej med jer, og velkommen til endnu en ny video med endnu mange spændende ting her i min hverdag. Åbningen nærmer sig af vores butik, og ja, der har været en artikel i avisen, og faktisk rigtig godt skrevet. Og jeg er lige kommet hjem næsten fra arbejde af, og det er fredag. Jo, og det drillede en lille smule ud på arbejdspladsen. Jeg havde faktisk ikke lige regnet med, at jeg skulle være på arbejde i dag, fordi at vi har så mange ting, der skal gøres. Så, men efter arbejde er jeg kommet hjem, og vi har været over, Brian og jeg, og hente limousinen, som nu står om i min hal. Den skal vi have kigget på, og have den til at skinne lidt, så den er flot til i morgen. Så har jeg været inde i gemmeren og fundet flag. Jeg har simpelthen fundet en masse flag og en rød bånd, fordi den skal selvfølgelig klippes. Tonja er oppe i butikken, og hun er i fuld gang med at sætte de sidste prislister på og gøre klar. Og jeg har fundet en masse flag nu her og bånd, som der skal klippes i morgen. Mm-hmm. Fordi det skal man jo, når man indviger sådan en butik. Og så har jeg i øvrigt lige været op og få lejekontrakten også i hus. Så nu tror jeg faktisk efterhånden, at alt det spiller. Nu er det bare sindssygt vigtigt, at vi også sørger for at få nogle ordre ud af kassen. Jeg vil komme til Tonja igen, da hun står og knokler op i butikken deroppe, og jeg skal op og hjælpe hende. Hej Tonja. Hej. Du har bare været i butikken hele dagen. Ja. Er vi ved at være klar? Ja. Boom. Jeg tænkte, det var godt til YouTube, det der, mor. Skal vi lige? Ja, det gjorde. Nej, hvor er det sjovt, Brian. Kæft, jeg fik en helt chok. Altså, Brian, det kan man ikke sådan noget. Jeg hørte bare lige, du begyndte at filme, så tænkte jeg, nu gør jeg fandme lige, nu er jeg stærk. Altså, nu gør jeg lige hurtigt, tænker jeg hurtigt. Jeg skulle lige til at sige, slot-size-maskinen er klar, Brian, og så kommer du bare. Hvor kæft, man. Ah, det var fedt. Det kan jeg et eller andet, det her. Nu skal du prøve den der, Brian. Det er en god titel til YouTube. Ja, det er rigtigt. Det er sådan nogle klatter. Ja, kæft mand, det ved snart ikke, hvordan han fortjener. Det er sådan, at jeg sad på toilet, det her. Hvor godt er det, sagde jeg ikke. Nu skal vi lige se, hvad Brian han synes. Mm. Ja, det gjorde han. Han er god. Ja. Den er faktisk god. Faktisk mega god. Jeg har lige hattet op, så man kan få mit hår med. Det er ikke så pænt, du ved, når jeg ser skaldet ud. Nej. Det har vi jo fundet ud af. Ikke? Det skal jeg bare. Det er sådan, jeg laver thumbnails. Ja, men det er altså bare fandt. Nu klipper du bare mit hår af. Jeg kan huske, at jeg sagde det, og jeg spurgte dig, så siger du bare, ej, prøv at høre. Ved du hvad, de står og peger på slotsejsmaskinen derude? Ja, det var lidt sjovt for mig. Tror du, det er slotsejsmaskinen? Jeg tror, det er mig. Nej, jeg tror faktisk, det er slotsejsmaskinen. Det kunne det også være, men jeg tror, det er slotsejsmaskinen. Så Tonja. Vi har fået vinduespusser på. Ej, hvor er det lækker. Det har jeg ikke engang hjemme, faktisk ikke. Nej, så det er mega lækkert. Og så er så har vi haft den fornøjelse en anden YouTuber. Velkommen til, Patricia. Hej. Det er bare kører herinde. Og Sim, han er her også. Hej. De skal nemlig ud og sove mit sommerhus i internetter. Du skal streame derude, har jeg hørt. Ja. Ja, fedt. Jeg var faktisk ved at streame på vej hernede, men det virker ikke helt. Nej, dårlig forbindelse. Ja. Og prøver du bare derude fra. Ja, jeg prøver bare. Det er mega lækker omgivelser. Det kan jeg sige. Og så skal vi prøve at se, om vi kan få Brians fjernsyn op at hænge nu. Hvis vi har fundet værktøjet. Han er i hvert fald tømt et eller andet dernede. Ja. Det ligner ikke mødes. Ja. Vi har fået gaver af disse to dejlige mennesker. Yes. Nu skal vi se, Brian han er hurtigst her. Det er kaffe. Jeg har snød lidt. Jeg har pakket op uden om kameraet. Ej, hvor sejt. Tak. Ej, hvor fint. Lige en farver, når muligt. Må jeg se, Brian? Lad os se. Ja, da, da. Ja. Sådan. Den skal da også op og hænge her. Her har vi... Det er det. Fuldstændig. Tak for det. Så er Brians rum også klar. Fedt. Og nu skal jeg hjem og have gjort lidt mere klar derhjemme. Vi har et bord, der skal laves, og vi har en plade, der skal laves, så der er lige nogle små ting inde. Men vi skal da lige se her. Prøv at se, vi har fået en ny kaffemaskine, så man kan købe en kop kaffe heroppe nu. Det er så fedt, synes jeg.
Altså, jeg elsker, at der ligger sådan en fin kasket der. Så jeg fyrer kasketten og brille. Det er bare så fint. Nu kan jeg jo vinde, når vi kommer derned. Så skal jeg... Ja, det må vi finde ud af, hvordan vi kommer der frem og tilbage. Godt bjerg. Ja, ikke meget plads er der. Ja. Han tænker bare, vi kører ned til traktor. Yay. Skal vi ikke bakke her? Nu skal vi i gang med at have den her limousinveste. Skal vi? Kommer du hen og hjælper? Ja. Det er ikke nogen reklame for Marias, men limousinen skal simpelthen vaskes i Marias produkt. Bilvask! Er det godt til dig? Det er ikke hver dag, at familien her er samlet for at vaske en limousine. Og ja, det er mega hyggeligt. Og man kan næsten ikke se, hvor Pernille hun sidder henne. Hej! Woohoo! Prøv at se, hvordan den skimler nu. Det er helt vildt. Den er bare blevet flot nu. Trænger det vist også kun lidt til en bad? Nu skal der hentes grill. Og de der grill, der de skal op i butikken nu. Eller op til butikken. Så jeg vil lige fisse afsted igen. Så limousinen, den er simpelthen klar til i morgen nu. Det var ikke dårligt at blive hentet i den her. Eller tage kammeraterne med. Veninderne. Ser den ikke flot ud, Pernille? Altså, den er oplagt til selskabskørsel, den her. Hej. Hej. Er det ikke flot? Jo. Ja, hallo. Hej. Og så prøv at se her, vi spørger spejlet. Ej, det er mega flot. Tony, vi skal lave noget reklame for Driving Dreams her. Ja, jeg tænkte lige, at det er sådan noget her, vi skal lege, når man skal på ferie i stedet for. Så tror man sagt, det godt på vej til ferie. Ja, det er rigtigt. Man kan lege limousinen her igennem Driving Dreams. Tag og skriv en mail og spørg om pris. Det står nede i bio. Og jamen, det er kun fantasien, der sætter sine grænser for, hvad den kan bruges til. Til kollega, til fødselsdag, hvis du vil overraske nogen. Der er så mange muligheder. Tag og send mig en mail, og så sender jeg en pris til dig. Og så kommer vi med chauffør og det hele. Jeg kommer helt ned til dig. Så, far, du skal have kasket på. Ja. Vi tager i byen nu. Er det lidt hyggeligt? Ja. Er det ikke det? Hvorfor er der ikke kasse herinde? Altså, man kan sagtens sove herinde, er det ikke rigtigt? Ja. Hej med jer. Vi er kommet til åbningsdagen i dag. Ja. Vi har været tidligere op, og vi har været i fuld gang her fra morgenen af med at finde ud af, om vi nu har husket det hele. Som I kan se, så er det godt vejr. Det er rigtig godt vejr. Så nu skal vi afsted, Tonja. Det bliver sådan en afbræk. For yes. Vi skal dele mig op og have det sidste gjort klar. Vi har faktisk en del hængepartier endnu. Ja. Så.
Hej Lars. Hej. Er du også på en YouTuber, eller? Ja, nej. Så er vi snart ved åbningen. Lars er her, og... Er det ikke rigtigt, Lars? Har du styr på vinen? Jeg synes, det er lidt hyggeligt, Lars, lige at møde dig igen. I lige måde. Ja, og tak for sidst. Ja, selv tak. Lars vil i dag sørge for, at der bliver styr på vinen her. Og bagved, der har vi jo vores allesammen spændemænd, som sørger for at hjælpe her. Og en god stille i dag. For ikke at snakke om Tobias, der har været en god hjælp. Min lillebror, og så mine dejlige døtre. Der er fuld gang i den her uge, og som I kan se nu her, prøv lige at se her, der har vi Brian. Hej Brian. Er I klar til åbning? Ja! Hvor er det fedt! Det var ikke ret lang tid inden, så kommer vi herud. Ja, et minut, så skal vi faktisk klippe her. Om et minut? Ja. Er vi klar? Ja! Sådan, mand. Sådan. Som mange af jer nok ved, så er det jo en fælles butik. Hvor vi har 3 CVR-numre. Jeg har snakket med politiet her til morgen, så vær ops på med at ikke lade bilerne køre i tomgang mere end et minut ad gangen. Lige tænk jer om med hensyn til diverse færdselregler osv. Men det er jeg sikker på, at I alle sammen gør, og det samme gælder vores coronaregler. Jeg vil ikke trække jer med mere, så alle mine børn de tager lige hånd i hånd. Der står Heidi lidt her i bagved, hun kommer på senere. Skal du ikke også lige have noget? Jeg synes, I skal gøre det. Okay, så håber vi på et kæmpe bifald nu, til vi er klippet over her. Er I klar? Yes! Der har vi jo de her lækre grillpølser. Kasper, han er gået godt i gang, kan jeg se. Eller hvad? Og vi har Bennebær, der er grillmester, ikke? Og Michael, er det ikke blevet fedt i vores baggård herovre? Ja, så godt. Ser det fedt ud, ikke også? Vi gik lige en runde her om ved grillen. Tak. Der var også lige en, der ville have et billede med hende. Det er også fint. Det har været en helt vild sindssyg dag. Jeg står lige her ved at spise en chilipuls. Dem bliver man tørst her. Puha, de fleste de er gået, og dog så er vi stadigvæk nogle stykker hop. Og nogle af dem, der er her, I er fantastiske. Den hjælp, som I har lagt her, det er jeg evigt taknemmelighed for. Det er sindssygt lækker at føle den her opbakning, der har været. Og nu skal vi se her. Det er lige lidt reklame for Flybyman. Den har jeg lige fået af ham. Og det må jeg godt. Jeg må lige reklamere for Thomas, som har været så sindssygt sød og køre hele vejen fra Sjælland for at komme herover til vores meetup i dag og for at indvie vores butik her sammen med ham. Jeg synes, det er så sejt, Thomas, at du kører de ture her for at være sammen med os. Tak for det, Thomas. Det vil jeg simpelthen slet ikke være foruden. Jeg har lige gået og pralt af jer. Ja, især dig, Karin. Jeg synes, det er mega, mega, mega flot, at du har været her og hjælpt så meget. Sådan nå, og det har jeg også lige brug for at fortælle alle de andre herude. Hej, Annemette! Hej, Luna! Jeg er for at hjælpe hende. Velbekomme, jeg er for at sige farvel. Tak for det, lillebror. Tak, Benjamin. Masse pølse. Og så har han lige købt resterne. Ikke? Ja. Og tusind tak til dig, Benny. Det var så let. Og I to fantastiske piger her. Det er altså også sindssygt dejligt. Ja, vi har også samarbejdet godt. I har gjort det sindssygt godt. Og det samme har ham her. Dagens helt. Dagens helt. Mega fedt. Kæmpe tak her på fester. Og så har vi hende der, Jussi, der hun er eddermame også gjort det godt i nat. Eller i dag. Hej smukke. Har du været ude og køre limousine? Ja. Var det hyggeligt sammen med Elvira og Alberte? Mm.
kæmpe tak til min dejlige svigersøn. Han slipper ikke helt. Og vi skal i hvert fald også lige have en tak til dig, Solvej, fordi I kom her, og du tog far med. Ja, velbekomme. Det er så fedt, I gad at gøre det. Det er bare Jørgen. Og far, du er helt nyklippet. Ja. Mor og datter. Far og datter. Mor og datter. Ja. Hvad sagde jeg lige? Jeg er helt færdig. Mor og datter. Ja, det gjorde jeg. Det er far og datter. Ja, det er godt, lille far. Det, ja, hvor er det godt, du kom. Du skal kigge op i kameraet, far. Så kan man. Ja, det kan du se os. Jeg har så meget at sige. Jeg er ovenud taknemmelig og lykkelig for alt det hele og for den modtagelse, vi har fået her i vores butik. Det kunne simpelthen ikke have været bedre. Nej. Det er helt fantastisk. Der er også en herovre. Ja. Vi kan jo slet ikke komme til for bare at lægge gaver. Dejligt. Det vi siger tak. Det gør vi. Og så gav vi det. Vi siger tak, og så bliver hun gav. Tak. Ja. Det er fedt. Må jeg godt prøve at gå ind i den? Ja, gør det.